Ferietid er dyrebar tid. Det ved vi hos Happy Days. Når vi hvert år sender omkring 100.000 glade gæster på ferie, så er der kun én ting, der tæller, at de rejser med glæde. Så enkelt er det. Hverken mere eller mindre. Och då hade jag priser på 2.600. Ja, och rigtig god tur. Ja, selv tak. Og du siger, ja, var det 3 personer? Happy Days så dagens lys den 1. april 2004, og siden da er det gået hurtigt. Sig mig, er der slet ikke nogen, der skal have noget af den kostskab? Vi er i dag efterhånden 50 fuldtidsansatte medarbejdere med stor erfaring fra forskellige grene af rejsebranchen. Happy Days samarbejder med mere end 300 kvalitetshoteller i hele Europa. Hvert enkelt hotel er nøje udvalgt og testet, og vi tjekker løbende, at hotellerne lever op til vores og gæsternes forventninger. Med Happy Days som rejsepartner på din kør-selv-ferie er der med garanti oplevelser for enhver smag. Om du er til wellness med kurbade, blød massage og ren selvforkælelse, eller om du er til romantiske slotte fra svundne tider, storslåede naturoplevelser, eksklusive gourmetmiddager eller en stråtækt kro med lys på bordet, ja, så finder du altid en ferie, der matcher dig hos Happy Days. Drømmer du bare om en dageferie med strand, pool og solgaranti? Eller er det storbyer, caféliv og unikke oplevelser, der trækker? Happy Days kør-selv-ferie har ofte lige lidt ekstra med i pakken. En velkomstkurv, en danseaften eller en vinsmagning hos den lokale vinbonde. Når du tager på kør-selv-ferie med Happy Days, så er du sikret et kvalitetsophold til en fornuftig pris, og du er i trygge hænder, selvom du rejser på egen hånd. Vi sørger for alt det praktiske, og vores fornemmeste opgave er at gøre dig glad og tilfreds. Vi tilbyder også en lang række ekstra fordele, som gør rejsen nemmere og mere overskuelig. Det kan være gode priser på en overnatning på vejen sydpå, rejsebøger eller måske inspiration til forskellige besøg, når du når frem. Ferietid er dyrebar tid, og hos Happy Days står der mennesker bag. Vi elsker selv at rejse. Vi elsker vores arbejde. Det smitter af på den rejseservice, vi tilbyder, og på vores dagligdag, hvor trivslen er i højsædet. Og kun med glade medarbejdere sikrer vi, at vores mange gæster er glade. Happy Days rejser med glæde.